Sidste år faldt der nogle stumper beton ned fra facaden på et godt 100 år gammelt hus på Frederiksberg. Heldigvis var der englevagt på, så ingen blev ramt. Men de mennesker, som bor i andelsforeningen Alhambra, fik naturligvis noget alvorligt at tale med hinanden om. Som jeg har fået fortalt historien, var alle beboerne enige om, at der med det samme skulle iværksættes en renovering af facaden, så hverken de selv eller tilfældige forbipasserende skulle komme til skade. Naturligvis var de enige om det. De jo er ordentlige mennesker. Men hvordan det skulle foregå, var de til gengæld ikke enige om. Lidt længere op ad Frederiksberg Allé kan man se, at en renovering kan gennemføres relativt billigt. Man fjerner alt, hvad der kan falde ned, tager de gamle butiksfacader med i farten, giver det hele en gang pus, og så skal man ikke bekymre sig mere om det i de næste mange år. Så for nogen lå noget tilsvarende lige til højre benet. Billigt, hurtigt og effektivt i den rækkefølge. Men for andre var det mere end den billigst mulige løsning på spil. Det, der var begyndt at falde ned, var nemlig en del af husets sjæl. En del af dets kvalitet. Facaden er en af de ganske få facader på Frederiksberg, ja i hele København, som var bygget i jugendstil, eller på dansk skønvirke. Et smukt ord i sig selv. At erstatte det med en gråpudset facade vil nærmest være hærværk. Derfor besluttede de sig for at genskabe facaden i al sin pragt, og at gøre det på en måde, som ikke er ren facade. De entrerede med de bedste håndværkere i Rødvad til at renovere vinduerne, og dermed bevare det gode træ i rammerne og det smukke gamle glas i ruderne. De hyrede de bedste murere, og de fik besked på at bruge den tid og grundighed, som var nødvendig, for at de bedste stukkatører kunne bygge dekorationer og udsmykninger op, som ville holde i rigtig mange år. Og de besluttede, at det er værd at betale for de kvaliteter, der følger med, er at vælge de bedste materialer og de mest grundige, erfarne og kreative håndværkere, der hver især i deres dagligdag viser, hvor meget de elsker deres fag. Så de gjorde et valg. Der var altså nogen her, der tog et valg, eller mere præcis et tilvalg. Et tilvalg om at satse og lægge vægt på kvalitet. Et afgørende valg, der har betydning for mange andre end dem selv. Og som jeg er sikker på, at vi andre, hver især, men også sammen med hinanden, har mulighed for at tage hver dag, måske endda flere gange hver dag i vores liv. Og jo, det kan godt være, at det kommer til at koste mange flere penge og tage meget længere tid. Det gjorde det jo også her. Det meste af 2013 er gået. Men lige om lidt, når det stillads, jeg står på her, bliver taget ned, så skal I bare se løjer. Så skal I komme forbi, så skal I læne hovedet tilbage, og så skal I kigge op og nyde det, som en bygherre for 100 år siden, mere end 100 år siden, lagde grunden til. Og som nogle måske ikke helt almindelige mennesker har valgt at tage stafetten og bringe videre og give til os andre. Her op mod juletid og her på kanten til det nye år. Og så lige en ting mere. Når jeg overhovedet kender denne her historie og kan stå her på det her stillads, så er det fordi, vi selv flytter ind i denne her ejendom meget snart. Og skulle du så komme forbi og have set dig midt på facaden, så kunne du ringe på. Hvis jeg er hjemme, giver jeg gerne en kop kaffe. Så med det, så vil jeg ønske dig og dine kære en rigtig god jul og et dejligt nyt år.